Men motorerne passer meget godt til anden den 20. maj, og har så lige en pause på nogle uger, inden at man igen sætter ud i Europa og spiller på forskellige festivaler. Der er rig mulighed for, at trendemøller og bandet i løbet af juni og juli måned bliver pænt meget solgrønt, der skal spille festivaler i Tyskland, i Holland, Schweiz, i Spanien og England. Der er rummet med børnene, sidder i solen og drikker kaffe og lytter til P6 Beat. Vi ønsker... Og lige også at vende en sidste ting den her søndag.